type 3. Type 3 er en type, som er motiveret af succes. Succes er noget af det vigtigste for type 3, og det betyder også, at de og du er en meget aktiv type. Der skal ske noget, der skal være gang i noget hele tiden. Du har rigtig svært ved at bare sidde stille og lade stå til. For dig føler du måske også mere, at du bliver målt og vejet ud fra de ting, du gør, ud fra de resultater, du præsterer. Og det er også en af grundene til, at du bliver ved med at være i gang og være aktiv. Det, der trigger dig, det er, når folk ikke har samme motivation, ikke kan se, at det er vigtigt, at vi gør det her nu for at være en succes, at vi ikke bare skal sidde og hvile på laurbærrene. Vi skal i gang, vi skal fremad. Jeg har den og den idé, og nu skal vi bare i gang. Og du er lidt iværksættertypen, og du er en, som også er rigtig god til at, jeg kunne friste til at sige, sælge sand i Sahara, fordi at du har virkelig en evne til at kunne sælge. Yes. Du er lidt af en salgstype, og du er også lidt af en kameleon en gang imellem. Og hvad betyder det så lige? Det lyder ikke så positivt, men det betyder egentlig, at du tilpasser dig situationer og mennesker, du snakker med. Det vil sige, du kan sådan hurtigt aflæse, hvordan det ene menneske, hvordan du bedst bliver en succes i deres øjne. Så du tilpasser dig sådan, så din historie om, hvordan du fik succes her, bliver tilpasset den person, du sidder og snakker med, så de også vil se, at du er en succes. Så i en familie, i relation med andre, så igen, det der trigger dig, det er, når andre mennesker ikke ser værdien af dig og den succes, du er. Det har du i høj grad brug for. Dit højeste ønske derimod, det er at blive set og elsket. Ikke kun for det, du gør, men for den, du er. Så for dig er det også faktisk finde ind til hjertet, selvom du er over i føletriaden, men at få hjertet med i de projekter, du laver, og i din familie, og finde ud af, at succes ikke altid handler om fremtiden, om det, man opnår, men succes er også at være et menneske og bare at være til. Ja. Men når du har en frygt, som hedder, at du er bange for fiasko, at du ikke vil være en succes, at du ikke vil være en fiasko, så kan det være svært at se den vej. Så jeg håber, at du fik lidt ud af den her. Ellers så igen, stil mig nogle spørgsmål, nogle opklarende spørgsmål, så svarer jeg gerne. Og ellers så hopper jeg videre til type 2.